Lad os prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan bruge Git, hvis der er flere, der bruger det samme repository. Det giver lidt nogle udfordringer, hvis der er flere, der skubber ting op til repositoryet samtidig. Så lad os prøve at se på, hvad det kan være for nogle udfordringer, og hvordan man kan håndtere det. Det første, jeg har gjort her, det er at lave to repositories. Repo 1, som man kan se herover til venstre side, og repo 2 over i højre side. Og vi kan lige prøve at se på, hvad de indeholder. Det gør vi ved hjælp af gitk-kommandoen. Normalt starter jeg den op via git-gui. Jeg kører den direkte fra kommandolinjen. Og det, man kan se her, det er, at jeg har en masse forskellige commits, og jeg har en master branch, der er synkroniseret med det, der ligger op på serveren, altså den remote branch, jeg også har hentet ned fra. Og det vil så være det, der ligger op på gitlab.sdu.dk. Det gør det rent praktisk også i det her tilfælde. Så det er sådan, det ene repository ser ud. Og tilsvarende kan jeg undersøge, hvordan det andet repository ser ud. Og det er faktisk præcis det samme. Jeg har lige klonet det, så vi er enige om, hvad det er for et udgangspunkt, vi starter med. Altså, hvordan repository ser ud på nuværende tidspunkt. Men så kan der jo ske det, at der er to, der arbejder på tingene i repositoryet samtidig. Og det skal man så finde ud af, jamen, hvordan gør vi ved det her. Så jeg prøver lige at gå ind i en af mapperne, den her Function Solutions, og så kan jeg se, om jeg kan skrive noget interessant til exercise. Lad os bare sige exercise 3 test. Så jeg får den her op som en testfil. Så tilføjer jeg lige et eksempel på, hvordan man kan kalde en funktion, og hvad man gerne vil have, der kommer ud af det. Og det er tilfældet, hvis jeg sætter et tretal ind, så vil jeg gerne have, der kommer ans lige 6 ud. Sådan der. Så nu har jeg lavet en ændring i filen i mit første repository, og det skal jeg selvfølgelig have lagt ind i Git. Så jeg starter Git GUI op. Og lad os lige se, om vi kan gøre teksten en anelse større her. Options. Det kan jeg selvfølgelig ikke lige se her. Nå, det må være som det er. Men der er de tre linjer, jeg har tilføjet her. Jeg kan sige stage hunk for commit. Og så er det den her ændring, der kommer med. Så skriver jeg en commit besked, og jeg kan sige commit. Og nu venter jeg lige med at sige push her. Så lad os prøve at se, hvordan det ser ud inde i Git-K. Så det, der er sket nu, det er, at serveren ved om ændringerne til og med det her sted, med adding files from earlier experiments. Og så det, jeg har lavet lokalt på maskinen, det kender serveren ikke til, men det der er vores master branch står på lige nu. Så på et tidspunkt skal vi have opdateret serveren, sådan at den også ved, jamen, hvor langt er vi nået herovre. Og hvis vi prøver at se på, hvordan situationen ser ud over i det andet repository, så er selve den version, vi har tjekket ud, jamen det er præcis det samme, som der ligger på serveren. Så vi har ikke set nogen af de ændringer, der ligger over for repo 1. Men lad os se, om vi kan få lavet nogle ændringer. Så hvis jeg lige giver min teksteditor, og så prøver jeg at rette en anden fil, så exercise 4 test. Lad os bare tage den. Og jeg laver bare en tilsvarende ændring hernede, så der kan vi sige, jamen, hvad skal funktionen tage som input, og hvad kommer der ud. Så double and subtract 1, vi sender 3 ind, det bliver til 6 minus 1, så and skal være 5. Så nej, så godt. Så nu har vi lavet nogle få ændringer her, og ligesom før, så siger vi git GUI, og vi kan tage vores ændringer, stagehunk, og så edit.
Sådan der. Yes. Og igen, hvis man ser lokalt på repository 2, eller repo 2, så har vi lavet nogle lokale ændringer her, som serveren ikke kender til. Så det næste, vi skal have gjort, det er egentlig at tage vores ændringer, der ligger lokalt nu, og så have skubbet op på serveren, sådan at andre kan se, hvad vi har lavet. Vi kan prøve at gøre det via git GUI. Det er nok det, jeg er mest vant til. Så siger vi push hernede. Vi kan vælge, hvad det er, vi skubber op. Hvor vi skubber det hen til. Det er fint. Så det er master på det andet repository, der hedder origin. Så vi siger push, og så får vi at vide, jamen, at tingene er skubbet op, og det er lykkedes succesfuldt. Så lad os prøve at se, hvordan verden ser ud heroverfra. Nu ved vi, at masterbranchen, altså det vi har tjekket ud lokalt på vores egen maskine, den er heroppe med add example of use of the function double and subtract 1, og det er serveren også, den her remote origin master. Og hernede, der sidst vi snakkede med serveren, det er faktisk det, der bliver vist heroppe, der var serveren noget hertil, mens at vi er selv gået i den her retning. Og vi kan prøve at se, om vi kan skubbe tingene op til serveren, så vi siger push. Og så brokker den sig. Og lad os lige prøve at se nærmere på, hvordan det er, den brokker sig. Den siger, at den prøver på at skubbe ændringerne op til den og den server, og at den blev afvist, fordi updates were rejected because the remote contains work that you do not have locally. Git fortæller os her, at der er altså sket ændringer op på serveren, som du ikke kender til her lokalt på din maskine. Så du er sikkert ikke interesseret i bare at skubbe dine ændringer op og overskrive, hvad der egentlig ligger på serveren allerede. Så du kan løse problemet ved at skrive git pull, og så kan vi tage den derfra. Jeg vil lige gøre noget andet. Jeg vil sige remote, og så vil jeg sige fetch from origin. Sådan her. Så får vi hentet ændringerne ned. Og så kan jeg sige visualize all branch history. Og så kan vi se, jamen, hvad der er sket nu. Vi har den master branch, vi selv står på, hvor vi lavede et eksempel på den her value doubler funktion. Og så den anden bruger, eller fra repo 2, der har vi lagt en ændring op med den her med double and subtract 1. Og det er som om historien er forgrenet, altså vi har noget, der kører i en retning, og vi har noget, der kører i en anden retning. Og det skal vi have flettet sammen. Og det skal vi helst flette sammen, sådan at vi ikke, at vi kun tilføjer noget nyt til, hvad der sker op på masteren. Så det kan jeg gøre her ved at sige reset master branch to here. Det er okay at sige hard. Og så skal jeg tage den ændring, der er hernede, og så sige cherrypick. This commit. Og så tager jeg den ændring, der lå hernede, altså hvor de her tre linjer blev indsat. Og det så udfører jeg så på, hvad der serveren kender til. Og så ender vi herude. Så nu har vi taget de ændringer, vi selv har lavet, og vi har taget ændringerne fra serveren, og så har vi fået flettet dem sammen. Og så er vi faktisk klar til at skubbe de her ændringer op på serveren. Lad os lukke den her, så kan vi se push. Så langt så godt, og så lykkes den også. Så lad os prøve at se, hvordan historikken ser ud nu. Så nu har den version, vi startede med, ligger hernede. Så har fra repo 2, har vi lavet det her eksempel med double and subtract 1, og fra repo 1, har vi lavet det her eksempel med value doubler. Så langt så godt. Vi kan faktisk også se, at tidsstemplerne herover, de stemmer ikke helt. Altså det er ikke sådan, at de altid vokser. Det gør det typisk i Git, men det er ikke noget, man kan regne med eller forvente. Fordi den ændring, der blev lavet først, det var faktisk den her value doubler. Der blev tilføjet først. Men det var altså den her double and subtract 1, der blev lagt op på serveren først.
Og det er det, der skal afspejles herover. Godt. Så lad os prøve at se, hvordan det ser ud på repo 2. Hvor vi ikke, endnu ikke har hentet noget fra serveren, efter vi selv skubbet noget op. Så der har vi kun det ene eksempel med den der double and subtract 1. Så lad os gøre noget ved det. Ligesom man kan sige git fetch inden fra git GUI, kan man også køre det her fra kommandolinjen. Så det gør jeg lige her. Og så kan vi se, hvordan det ser ud. Og så kan vi se her, at nu har vi fået en ny ændring op på serveren, som vi ikke selv har anvendt hernede. Men vi vil gerne have vores master branch her, den vil vi gerne have flyttet op, så den kan se, hvordan se den nye ændring. Så der skal vi højreklikke herop og så sige reset master branch to here. Og så er vi faktisk på plads. Så ligger begge ændringer på begge repositories, og historien ser pæn ud, altså det er bare sådan en linær sekvens af commits, der er lagt ind. Så det er for mig en rigtig fin måde at bruge Git på, og hvor man kan dele informationer på tværs af repositories.